blonde blinde boom. Ej, gå nu lige væk. Hvorfor virker det her lort ikke? Altså, jeg bliver snart hissig. Det var mere ligesom da du slog mig med en knytnæv lige før. Ej, nu lukker du, mand. Hold kæft, hvor er du fuld af lort, når du filmer. Ej, hvor er du dum. Eller ligesom i går på andre trapperne. Så er din mor bliver bekymret. Ej, nu stopper du. Jeg skubbede dig. Det jo, du gjorde. Jeg kunne sgu da mærke det. Det var sgu da derfor, jeg var ved at falde ned ad trapperne. Ellers er det bare lykke med at gå. Kæft, der var langt ned. Kræftet med hisse. Hvad? Nu bliver jeg hisse. At du ved. Jeg kan sagtens se det, fordi alle de der blod over i hovedet, de bliver røde. Åh, men hvor er det fedt at købe noget, der ikke virker. Åh, oh, men det har jo ikke kostet noget. Nej, men derfor skal det jo stadig virke. Det har du ret i. Jeg vil gerne se dig diskutere med en tegn, mand. Jeg spiller bare den der for ham. Jeg håber, hun synger godt. Ja, hvad? Jeg spiller bare den der for ham, når jeg prøver at ringe til en. Og så kommer hende der dame. Filmer du stadig, eller hvad? Facebook! Glæder du dig til en bustur i morgen? Måske. 14 timer i en bus. Kun 13, ikke? Patato, patato. Og med vores hjælp bliver det måske 15. Ja. Fra Bangkok til Phuket. For 200 kroner, det er kræftet med billigt. Det var 1000 baht eller noget, ikke? Jo. 180 kroner. Er det fandme billigt? Hvad? Au, lortetilfælde. Dygtig. Det virker ikke, kan du godt se. Jeg filmer det der kort. Jeg filmer det der kort, som heller ikke virker med det der mærkelige telefonnummer. Som når man ringer til det. Som når man ringer til det, så er der en eller anden dame, der kommer over og begynder at snakke fuldstændig automatisk som en telefonsvarer. På tag. På tag. Og det falder jeg selvfølgelig rigtig meget af. Bla bly, bla bly, bla bly. Bla bly, bla bly, bla bly. Et meget fint værelse. Du skal ikke spare til sengen. Hvad bliver det næste? Det bliver vel, at du smadrer min computer? Nej, jeg gider ikke mere. Nu går jeg ned på penge tilbage. Og vi siger ikke, at vi har prøvet din, og det virkede. Er du med?